Godmorgen, det er en smuk dag udenfor. Bare kig her. Og lige nu har vi lige haft et lækkert morgenmadstid her. Og i dag er egentlig bare sådan en indedag, hvor vi skal være her. Det meste af dagen regner vi med. Og så købte vi den her nye floaty i går, fordi vores flamingo desværre er afgået ved døden med et kæmpe hul. Vi er i gang med at oppuste den her flotte påfugl. Og så er det ellers bare pool lige om lidt. Godmorgen, Maj. Godmorgen. Ej, hvor går det langsomt. Ja, hallo. Så er der update igen fra det her flotte ansigt. Vi er nu på vej ud af poolen, og jeg tror, jeg endelig har fået noget sol. Men nu er der simpelthen blevet for varmt og for alt muligt til, at vi kan se og eksistere. Mine øjne er sådan rimelig meget bare solcremespletter. Og derfor kan jeg ikke rigtig se noget. Det er nu snacks nu. Men at se på nogle snacks, det er de magiske ord. Thank you, one guy. Okay, der blev jeg lige sådan sygt meget forrådt. Der var ingen, der sagde dip shy. Ja tak. Jeg var thank you, one guy. Dip shy. Vi er nået til den sjoveste del på dagen. Luca, hun er yoga-instruktør. Og Valdemar, han er ikke særlig smidig. Så det er et koldt syn. Hej. Sådan her. Og så ud. Efter det var ben. Så jeg har lige bedt Valdemar om at komme med chips. Det har du noget chips med til os. Nu går vi indenfor for muligvis at tage nogle chips og lidt ekstra. Flot. Jeg lukker døren, fordi det var der ikke andre, der gjorde. Tak. Jeg sagde tak til luften, ikke fordi der var nogle andre, der lukkede den dør der. Hej. Okay, situationen er den, at vi lige har spist en lækker aftensmad. Så vi quizzede Fark og Stine i, hvor godt de kender hinanden, fordi vi lavede sådan en vores søskende generelt quiz tidligere, hvor vi tjekkede, hvor godt Valdemar og jeg kender hinanden, og hvor godt mig og Luca kender hinanden. Så skulle vi lige se, hvor godt de kender hinanden. Og de klarede sig faktisk mega godt, og så var der nogle svære spørgsmål. Du er ligesom i lifehack, hvordan det er, der skal stik. Du er ret ringe til at vaske stik, bare lige så alle ved det. Er vasken ren? Vil du slikke vasken? Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skulle jeg godt tænke mig sådan at vise det slik. Jeg har købt en af tingene, det er den her Nutella cookie ting. Oreo med brownie, en stor Oreo pakke, lille pose med ostepaps, peanuts, Marie kiks, normale chips, nogle chips, spicy. Hvad er det, man kalder den her? Nogle trækantede nogen med tomat i. Chili chips, cornflakes, stor chokopaps og en lidt mindre chokopaps. Donuts, yoghurt, tonic, cola og 7-Up Light, begge dele. Mars bar, en kik, mix, pose, kongemandler, Twix mini, en masse frugtkarameller, nogle M&M's, vingummibamser, jordbær, juice, mango juice og en multi-juice.